Hvad skal du lave senere i dag, Olli? Senere der skal vi ud og spise tapas. Er i hvert fald aftalen. Så skal vi bare chill, spille fodbold, lave damer, moneter. Skal I se håndbold? Det er så vanligt. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg, vi skal. Klokken 5. Jamen, i dag der skal vi jo... vi er på guided tur med vores flotte guide. Jeg tror fandme, det er aber. I hvert fald så er vi på guided tur med Birgitte og vores guide op foran. Det laver vi. Og vi går lige nu her på noget, der hedder Busstopstedvejen. Ja, ligesom Gu. Ligesom Gu, a.k.a. Gu, faktisk spansk udgave. Kevin, vores fotograf. I dag der er vi så ude på guided tur med vores. Hallo Line. Line, hvad skal vi nu? Nej, vi skal ikke Line, hvad skal vi nu? Picasso. Nej, vi skal lige se et lille romersk teater først. Og hvad skal vi så efter? Og så skal vi se Picasso. Der var Og hvad skal vi så efter det? Så skal vi på stripbar! Og så skal vi på tapasbar. Okay, nej. This is Sparta! Ja, så er vi så godt trætte efter en hård dag. Og vi har på Stig Bjerg, og vi er ude og spise og sejle med nogle drenge, du er desværre ikke med. Så nu er vi på vej hjem. Lars Frank Elias. Home, sweet home. I love Spain! It's number one! Number one, incredible. Så ja, som sagt, vi er rigtig godt trætte efter en hård dag. Så nu skal vi lige op og danse lidt med nogle Oreo og nogle Lays. Nu skal vi op til 5 Billa! liter vand. Hvad fik I at spise i dag? Og vi fik tapas. Var det godt? Klamt. Jeg fik lidt. Det var fucking godt. Nej, jeg synes, det var klamt. Klamt belægsprodukter. Ejland kunne godt kun lide tissemand. Det var også radio. Fantastisk sted. Det eneste, jeg kunne lide, Nyd i udsigten. It's one of the best. It's the number one udsigt. Oh no, man. Jo, i dag har vi så været i skole, hvorefter vi så fik en guided tur rundt af vores meget lækre guide. Meget lækker, ja. Og efter det så var fri tøjler, hvor vi så har været på, hvor vi lige var hjemme og lige skiftet, så gik vi fucking langt på grund af mig og Kirsten. Muy bien. Ud for at finde en fodboldbane, som så ikke var lort alligevel. Altså, vi var der ikke en halv time, og så smuttede vi igen. Så en taxa ind til Citizen, og så lavede vi bare muy bien mad. Og Jens, kameramanden, han fik så lige 510 gram kød, fordi han er fed. Og Kevin var ikke med, desværre, fordi Kevin var ude at løbe i stedet for. Ja, lidt femset. Muy bien. Helt sikkert. Resist the chance to fall for you, the beating of my heart. How could I not feel the way I do? Come to the moon. Mega lækker, seriøst. Jeg har bare lyst til at komme i ansigtet. Der er Jens også, er det rigtigt, Jens? 100. Det har vi sgu egentlig alle. Hvad så, Olden? Hvad skal vi nu? Jo, lige nu der er vi vej ned i byen for at se noget fodbold, og efter det så tager vi måske lige på en klub og party hard. Anders Crown for the fucking win. Derefter så skal vi bare hjem, og så skal vi i putkassen, fordi så skal vi sgu til op i skolen i morgen. Men lige nu, der gælder det bare med at nyde livet i fucking Malaga. Vi er fucking meget varme, jeg ved ikke hvad vi har gang i, hvorfor har vi meget tøj på, der er pisse varmt. Men i hvert fald så skal vi ned og lave damer og moneter, så vanligt, som jeg sagde tidligere. Så skal vi bare fyre, vi går ned på havnen. Ja, jeg går lige og kigger ud på nogle damer og sådan noget. Så har vi lige været til første halvleg af Barcelona og Malaga. Ja, vi skal også på strip. Der står 1-0 til Marse. 1-0 for Malaga.
Hallo. Og så, nu skal vi så ud og have nogle fadbremser, nogle sangrias og nogle damer. Og nogle Hallo, det er det fiskminister, Nixon Thomas. og det er knaldpand. Tolken. Køber en fucking luder. Ingen valer. Jens betaler. Så sandt som mit navn er Oliver, køber vi en luder nu, og Jens betaler. Mine boller, muy bien. Fantastisk. Hvor fuck er vi henne? Ikke det var. Vi fyrer nogle gader og... Det hele er lukket. Alt, hvor vi ved ikke, hvor Det er tosset. Det er et blå bord. Det er smulehule. Aladdins cave. Dårlige kriterier. Eller loft, eller... Jeg er bare... Panaderia. Stripper. Jeg er bare en hovjo. Vi overlever. Jamen i dag der har vi været... der er vi ude på bestige bjerg, som I kan se. Smukt. Sig. Man lægger for kort, hvis du er short. Fucking sveder. Det er mega varmt. I forhold til Danmark, hvor der er pisse koldt. Ja, nu er vi så... Vi går her, og så er vi så på vej hen til City Center, hvor man kan købe ting og shoppe og sådan noget. Og der var vi også i går. Ja. Muy bien. Muy bien. Cheers, sportsbar, fire milkshake, der får en refill og popcorn hele tiden gratis. Så drenge og ser fodbold, Espanyol, det er roligt bare også. Den anden dag er Malaga og Barcelona spiller, så det er meget hyggeligt her. Verdens bedste milkshake, så kommer vi egentlig bare træt efter en hård dag, hvor vi bare har været i skole, og jeg er egentlig ikke lavet så meget i dag. Så sidder vi her i vores private taxa. I vores private taxichauffør. Nej, det er ikke sådan en offentlig taxa. Nej. Så sidder vi bare, og vi skal hjem og sove. Altså, vi er bare mega trætte. Det er bare hårdt at lave damer og feste bare hele natten. Fandt vi nogle diskoteker eller nogle luder? Nej, desværre, men forhåbningerne, de er der stadigvæk. Og vi håber på, at vi kan finde nogen i morgen. Så vi fortsætter jagt i morgen. Netop. Alt for i dag, hej. I dag er så med stadion. Så skal der en rundtur derinde. Efter vi skal bare hjem, og så bare sove og chillax med nogle amigos og sådan noget. Jeg skal ikke lave andet i dag. Jeg spiser noget på det. Ham, den venlige mand her, han fulgte os hen, fordi han var skøn. Og Birgitte, hun kunne stærke vej. Men sådan er det jo. Sådan er det jo. I dag har vi så været ude og shoppe uden Jens, fordi han så stadig i fængsel. Og der er ikke nogen fald. Der er ikke faldet en dom over, hvad der skal ske med ham. Men i hvert fald så har vi bare ude at se tyrefægterenerne og shoppe i dag, så jeg har ikke lavet så meget ellers. Så skal vi så i skole. Så, og der skal vi så også efter skole, så skal vi ud til Jens og lige besøge ham. Nu er der gået over 24 timer, så man vil gerne besøge ham. Så det er det, vi skal efter skole. Men så skal vi også meget i dag. Det var alt herfra. Hvor mange ord kan du på spansk? Ja. Ja, nu er jeg kommet på vej til Lufthavn, fordi vi skal skynde os hjem. Som Jens er tilbage. Jens flygtede fra fængsel i nat. Vi har så nu skal vi æde bare hjem. Så vi tager bare det første fly ud af landet? Jeg har lige sovet et par timer, mens jeg var jeg var helt færdig at blive. Og så skal vi som sagt bare hjem i dag, altså. Så jeg har nyt friheden. Vi ses på den anden side. Hvad så? But first, let me take a selfie.
I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever.